William, kan du ikke prøve at fortælle din oplevelse af den her kamp, vi lige har spillet? Jeg synes, tider var det en meget tæt kamp, hvor vi egentlig også får spillet vores spil, men samtidig modstanderen også viser noget kvalitet. Så sker der en episode nede ved, i første halvleg, som er så måske med til at afgøre kampen, hvor vi så får overtaget lidt på spillet og også får lidt mere selvtillid i løbet af kampen, så vi sådan ender med at vinde kampen. Hvordan ser du jeres mulighed her fremover i turneringen? Jeg synes, det er gode. Altså, vi har et godt hold, alle kæmper, og jeg tror, vi har en rigtig god chance for at komme videre. Tak for det.